alle sammen. Okay, sidste gang, da vi lavede den der vandtest, der gik det sådan ret meget lort til, kan man måske godt sige. Sådan roligt galt. Og nu skal vi så lave en stille video, fordi at de voksne, de siger, at vi larmer måske alt for meget. Ja, der vil vi lave en stille video. Nej, det gør vi ikke. Nej, bare roligt. Men jeg tror også... du sagde, jeg har Joyce. Jeg vil ikke kan, altså. Hey, det er min skildpadde. Den er ikke bare smuk. Den fik jeg af min mormor. Men jeg fik rigtig noget kan. Og der sidder stadigvæk i halsen, det der chokolade. Og det her, det var strikkedunke. Ja, de har set vores strikkedunke i den anden video. Okay, det har jeg måske. Eller skal vi så ikke lige give det et lille outfit, hvordan de ser ud? Sådan der. Det er sådan mis. Sådan, så sådan. Okay, så. Men vi ses. Haha. Jeg ved ja. Vi ses. Hej. Hej. Husk at like. Hej.